Nogle gange så kan det godt kræve meget kaffe at være indkøber. Sidste år der var orange jo det nye sort, så jeg har sat alle vores varer op til, at vores orange varer, og det er mange, det er 300 stykker cirka på lageret, de nu er tunet til, at der er masser af lager på dem, for vi skulle nødløbe tør. Men problemet er, at nu er marketing i møde om, hvad der bliver årets nye farve, og det kan jeg så sidde her og vente på. Hey Sune, den skal være mosgrøn i år. Mosgrøn? Så mosgrøn, det er så den nye farve i år. Hurra! Så nu skal jeg jo både tage mine 300 gamle orange varer og have fjernet sikkerhedslager og genbestillingsmetode og ordrekvantum, eller i hvert fald reguleret det, så vi ikke får bygget for meget lag op på det. Men jeg skal jo samtidig have sat alle vores grønne varer op til, at det er dem, der kører. Så det kan godt være et stort problem, og det kan godt kræve meget kaffe, og det er jo bare til i morgen. Heldigvis så har jeg jo i mit ERP-system mulighed for at designe visninger, så jeg kan trække varer ind, alle de orange varer, og designe en visning med kolonner, hvor jeg kan få mit sikkerhedslager, mit genbestillingspunkt, mine leverandører og alle de ting, jeg gerne vil have, og sidde og rette og masseopdatere direkte i den visning. Og bagefter kan jeg gøre det samme med mosgrøn hurra og få lavet en visning, som passer præcis til det. Sådan så jeg har mulighed for at være færdig i morgen. Så hvis man har sådan nogle behov, som jeg sidder med her, så skal man altså overveje det her rigtig, rigtig meget, før man køber ERP-systemet.